Så lige et eller andet med deres bund, der måske ikke sidder helt, som de skal. Lige en pløk her i det her hjørne her, for ellers så i alle i hjørne, også i det andet hjørne over ved Mads, der skal også lige en pløk i bunden, ikke? Ja, i bunden. Jamen det var der også i den her til, fordi de her to lige så sammen her, men vi har ikke nok pløk. Jamen så må I... Mathias, hvad laver du? Vi renser. Hvorfor? Fordi at der er jord i det her. Og så kan man ikke samle teltet? Nej. Vi behøver ikke at være to til at holde. Men det ser også ud som om, der er nogen før jer, der har gjort det samme. For det er da tørt meget, det der kommer ud, kan jeg se. Ja, det hele ud. Ja, der var en ordentlig fuglelort, åbenbart. Så må I tage en pløk og skubbe det op, Mohammed. Ja, I ved det godt. Hvad laver du, Gabriel? Prøv at få sandet ud. Jord. Er der mere? Er det svært at rejse til, Bakker? Ja. Jo, det er. Ja, lidt. Nu. Hvad
Det er Melanie, vi har fundet den. Måske. Logbog. En lille bitte logbog. Og var det egentlig blæret? Må jeg lige se den der plastikdims, du har der? Den er ikke så stor. Det sker det samme som sidste gang. Men lige nu vender du jo GPS'en forkert, Henrik. Det er vi sikkert. Sådan der. Vi skal tilbage. Tilbage. Du må bare råbe af dem, hvis de kører forkert, Henrik. Hvor mange meter er der? 8 meter. Den skal I ikke bekymre jer om. Kør nu bare. Der er ikke det. Jeg tror, vi skal op der. Der er ikke det. Melanie og Henrik med. Hold op, det hele. Tallet skal gerne blive mindre, ikke? Godt. Så kør for hulen da. Kniver vist ikke med at følge med, hvad med det? Ja, 135, det er blevet meget mindre, jeg synes. Hvad siger bilen? Det siger samme vej. Nej, dem sagde, at vi skal samme vej, og så skal vi dreje der. Det går ikke godt. Ja, men så er det jo her omkring. Så er det med at lede ligesom sidst. Kigge ved foden af træerne, eller oppe i træerne, eller et eller andet hemmeligt jernrør, der kan være. Eller men nu vil den stige og falde, alt efter som du bevæger dig. Jeg har fundet den. Har du fundet den?
Bum, bum, alum. Det har du samme også. Godt gået, Philip. Hvem fandt? Det var Philip. Ej, hvad nu er det? Jeg har sådan en bog i stor. Bare med en bamse på. Hvad står der? Hvad er der i det? Det er det der, man skal skrive, når man har vundet den. Den er meget god. Men blyanten, den er sin bøger. Den er jeg er også lidt om kirken. Fik lige en af de andre stumre, ja. Og det var sidste afsnit fra Henriks skattefældning. Det klarede du fint, Henrik. Ja. Du kunne bare lige finde ud af, hvordan den virkede. KFC. Og hvad vej den skulle vende. Den anden. Mm. Det glemmer du aldrig. Nej. Det er godt. Du klarede det fint. KFC, den anden. Er det så I, den der? Ja, og så fjerde. Streg. Den er bindestreg. Bindestreg. Var det sjovt, Mads? Mm. Husk begge bremserne! Jeg så det godt, du er sindssyg. Der var lige Mathias her. Er det hårdt, Mathias? Ja. Hårdt, men sjovt. Ja, men jeg fik jo også. Skal du nedad igen? Åh, det kunne være. Henrik, du skal filme om du skal ned. Vi tager ikke trappen. Yes. Det er så vanskeligt med de her børn.
i Jonas køkkenhave. Hvordan smager pastaskruen med det? Herovre ved siden af har vi Henrik. Han spiser dem rå. Er de gode, Henrik? Ja. De er klar til at blive spist. Så skal I bare hælde vandet fra. Vores er ikke helt sejt. Ja, og så har vi lige en honninggruppe. Hallo, gå nu med dig. Namme, namme. Det er også kok. Det er meget lækkert ud. Ja, og det lader mig. Jeg tror, vi skal have et par sekunder mere. Gabriel. Lort. Ej, det kan du gøre. Nu har jeg lagt mig. Smager det godt, Tobias? Mhm. Åh, hvornår har de fået pasta i? Vi har taget vores egen pasta. Har I ikke jeres egen pasta her? Så vil jeg også have pasta. Jamen prøv at det er jo din mad. Du har kogt din pasta. Nej, jeg vil spise den bag. Altså, ja, ja. Mohammed, hvis du gerne vil have pasta i din suppe, så kommer der bare pasta i. Det er to!
tage mig. Det er rigtig varmt! Det er rigtig varmt! Philip! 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 Skal du med? Vi er savnet! Wow, wow, wow! Og vi... Hvad du siger? Og vi har stået på det hele! Bare rolig, jeg brænder dig. Og jeg kan ikke trække dig. Hvad's up? Kom ind! Hvor jeg får hænder på sidst? Det er jeg. Og hvem er mig? Ja, jeg er kameramand. Er jeg smuk? Sys! Hvad så? Jeg skal ikke ned og bade. Skal du ikke engang gjorde det før? Helt ærligt, skynd dig nok døren, Sofie. Det er Sofie, skal du lukke døren, men vi fryser nu. Sofie! Nej, Sofie! Sofie, kan du lave for dag? Ikke mere, jeg gider ikke vandet igen, men det er lige igen. Jeg skræk! Så vi hopper ned, så vi hopper ned igen. Hvem hopper ned, jeg kører? Nej, Adam, han skal lige have lidt varme. Og smål. Jonas, han gik op, men Mikkel, han løb stille ud, og så jeg bare må springe og lander med kvinde. Og jeg råber PFC! Vær stolt ud af det. Nej. Ej, nu filmer du. Nu filmer du. Ej. Og Marne. Ufæskestøj. Stay away. Er klar? Ja. Hvorfor den brun? Hvorfor ikke? Hvor har den været henne? Siger jeg ikke. Du skal tage et billede af min idé. Hvorfor får den? Ud af lige chokolade. Skumfidus med chokolade over træet. Prøv at se. Ser det ikke ulækkert ud? Griller vi fald. Åh, meget praktisk med det. Nå. Skal lige min dejlige chokolade? Ej, den er pæst. Jeg er ikke om. Jeg må bare åbne. Jeg vil bare. Jeg må også dejle. Se, de bliver brugt. Jeg er med chokolade med chokolade. Til hvem? Nej, jeg er ikke.
Og tændstikkerne. Vi har lavet piger. Og igen var pigerne de første til at lave deres morgenmad. Vi er også færdige. Ja. Vi har grund til at vi... Jeg hedder kun det.
på ting. Og hvis den ikke bliver spist, det kysse. Jamen, er det bare så... Ja. Må jeg gerne bære den? Ja, men nu er jeg her. Ja. Vil du prøve, Gabriel? Eller er det for svært? Nå, okay. Hvor er vi? Det var rigtig godt. Skal vi prøve med... Skal vi bare råbe naturbasen? Ja. Okay. Hvor er vi? Naturbasen! Hvem er vi?